køre den. Så kører vi også. Ja. Og det er moren, der skal have et billede. Nå, det er mor, der skal have et billede. Nå, ved du hvad det er for en bil, den her? Prøv at gætte. Ja, det er en Ford. Ford GT hedder den. Den har masser af hestekræfter, kan du slå. Kan du lide fart? Ja. Fedt. Fedt. Hvad er det for en kraftform, du har? Jeg har neoplastron. Neoplastron. Det var en knude, der sad inde bag binyreren, og så har jeg fået tilbage for det 2 gange. Så først så troede de, at de havde fået bugt med det, Ja. og så kom det tilbage. Ja. 2 gange endda. Ja. Så jeg håber, det er det sidste gang. Det kan jeg da godt forstå. Fordi, Det håber jeg også for dig. Ja, fordi de ser altid, der ikke er noget, og så er jeg til kontrol, og så opdager de, det skal være det. Så er det godt, man går til kontrol, kan man sige i hvert fald, ikke? Ja. Sådan, så at man finder det. Ja. Så ikke hvis man ikke hvis man fandt det for sent, jo. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Nej, jeg begynder at få ondt nogle steder. På et tidspunkt, der fik jeg ondt i nakken, men der troede vi bare, det var hold, men så fandt vi så ud af, at det ikke var. Så jeg havde ondt i nakken, så jeg havde svært ved at dreje mit hoved. Ja, og så sad der simpelthen noget der. Ja. Og så sad det også lidt nede, og så havde jeg også noget i hovedet på et tidspunkt. Hold da. Ja. Så du har været igennem en hård omgang. Ja. Det kan jeg godt forstå. Men du holder humøret oppe? Ja. Det synes jeg er sejt, Tobias. Det er sejt. Ja. Så vi ser, om vi kan få en god tur her, når det er tid. Det er godt. Er du slap i benene, eller hvad er du? Fuldstændig. Jeg kan ikke bevæge mig overhovedet. Så måden jeg kører bil, så har jeg speederen heroppe. Nå. Og bremserne sidder her. Det er lidt fedt at køre bil. Ja, det er super, man kan køre alligevel jo. Ja. Det er lidt fedt også. Hvad er de ligger og kørt hele støjgrænsen op, inden vi overhovedet gik i gang? Det er godt. Nej. Er det udgang af Ford-kurven? Ja. Det er forstået. Tak. Det er lidt fedt, man kan styre op. Ja. Jyllandsringen, du. Så er der fandme udkørt race. Kan du lide det? Ja. Det var godt. Og så er der altså fast. Skal vi lige varme dækkene op og sådan. Første opgang. Det er godt. Synes jeg også. Det er fedt at være racer. Det er det. Så fik jeg også lavet en racerbil, jeg kunne køre, ligesom den her jo. Ja. DTC, som det hedder heroppe. Jeg har været Danmarksmester og alt muligt. Ja, det er fedt. Hvornår kom du egentlig herop? Var det ikke sidste år? Nej, jeg har kørt her mange år. Men altså, jeg startede med at køre det der DTC. Jeg startede med at køre i 2000. År 2000 var det faktisk. Og i år 2002 blev det, jeg blev Danmarksmester. Det var da jeg blev født. Nå, fedt. Ja. Så var det et godt år jo. Også begge to. Jeg kunne også forestille mig, at det var helt underligt at være slap i bilen. Ja, det er jo lidt ærgerligt, men vil du gerne.
vejen skulle gå jo. Ja. Ligesom du garanteret gerne vil være fri for kræft, ikke? Ja. Men så alligevel, så får man det bedste ud af det, ligesom du gør, så får jeg også få det bedste ud af det. Ja. Selvom du slap i bilen, så kan man jo sige, at du har jo også fået din drøm, du er racerkører. Ja, det er nemlig rigtig. Hvad er din drøm? Det ved jeg ikke, jeg tror også gerne, jeg var racerkører. Aha. Eller være en ved elektronik eller et eller andet. Kan du godt lide computer og sådan noget? Ja. Er du god? Ja. Men jeg vil helst være racerkører. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad kan du lide altså at spille på computeren? Det er sådan nogle kører og sådan noget. Ja, kørespil. Ja. Og Playstation også? Ja. Gran Turismo? Ja. Ja. Så det kører. Ja, det er sejt. Der kan du også køre sådan en her jo. Ja. Så kan du komme hjem og køre Gran Turismo, så kører sådan en her, så kan man sige, så har både du og jeg, vi har kørt Ford GT. Ja. Den er ikke Gran Turismo, den må du hjem og finde den. Den er... Og min Den far, er- han jeg ved, har den det. er. Min far, han har vist næsten alle sammen, eller så har han alle sammen. Kører mod hinanden nogle gange, der er din far. Ja. Ja, det gør også med min søn. Hvor gammel er du? Ja, 11. Ja, jeg har en søn på 11 år også, du. Ja. Og du har lige sagt, at du er født i 2002. Det kan jo regne ud, jo, for mine egne børn er også født i 2002. Ja. Og, men ham kører jeg også Gran Turismo mod, kan jeg tro. Og jeg banker ham. Det er fedt. Da han var 8 år, tror jeg, så spillede vi mod hinanden, så begyndte han at græde, fordi jeg slog ham. Ja. Det var lidt synd for ham. Så lod jeg ham vinde bag. Ja. Og nu er jeg også snart 12. Det bliver her, juni. Hvad dato? 22. Min søn, og jeg er endda tvillinger, jeg har en dreng og en pige, der er født den 20. juni 2002. 2 dage før dig. Ja. Sådan. Sådan. Ja. Nå, om computer, siger du. Det er ikke tosset at kunne det. Fordi i verden nu til dags, der er jo alt er jo næsten styret af computer. Ja, alt det er jo næsten. Det er lidt synd på en måde jo. Alle de ældre, de har jo nok ikke sat med, hvor de var mindre. Det var jo sådan noget lege nu og sådan noget. Det er rigtigt, du. Ved du, de havde en trætogbane, du, og nogle Lego-klodser, du. Ja. Ja, I er noget heldige nu til dags. Ja. Men det er rigtigt, alt er styret af computer, så hvis man kan det, så kan man komme langt her i verden jo med alt muligt. Ja. Så der er godt nok kø, hva'? Ja. Eller så vil jeg nemlig gerne ud og arbejde med biler, altså så jeg kan lave nogle biler. Ja, sådan noget mekaniker. Ja. Ja. Det var også fedt. Hvad for et værksted kunne du så tænke dig at være på? Det ved jeg ikke. Hvis jeg helst skulle, så skulle jeg nok være med i sådan noget pitstop og sådan noget. Det kunne jeg. Okay, sådan noget, hvor man laver forskellige slags biler. Ja. Og sådan noget med, hvor man styler dem med fælge og sådan noget. Ja. Ja. Ja, det er fedt at style sin bil der, ikke? Med sætte noget spoiler og sådan noget på, og nogle fede fælge. Ja, det kunne være Det er nemlig fedt. Du kan få din egen pitstop-butik. Ja. Ja, det ved man aldrig. Men man kunne, det er fordi vi kører også i 4. klasse, der kørte jeg i, ja, der fik vi lov at køre cross. Det var også fedt. Ja. Ja. Der brækker man altså arme og ben, man gør. Ja, der var en, han skulle prøve det først. Ja. Han har ADHD fra min klasse. Ja. Så de sagde også, at man ikke måtte give gas, så kom jeg så til at give gas, og så... Men han havde så hjælp på, men ja, han fik ondt i sin arm. Det var heldigvis kun det. Det kunne have gået meget værre. Han kom bare til at give Ja, gas. det var også, han fik også den, der var lidt tunet. Den var noget Nej. Ja. Det var ikke en god kombination af ADHD og en tunet crossmaskine. Ja, den var tunet. Eller den har de i hvert fald tunet. Ja. Nej, altså. Nå, men han slog armen lidt. Han er frisk igen nu, eller hvad? Ja, han er frisk. Ja, nu går jeg også i 5. klasse. Snart 6. Nå ja. Efter sommerferien. Mine tvillinger går faktisk kun i 5. eller 4. nu. De ventede et år med at komme i skole. De var født meget for tidligt dengang, så de var meget små, og de er stadigvæk små. De er mindre end dig. Nå. Han er ikke så stor at se på. Han er Danmarksmester i go-kart. Ja, han er. Og han er sjællandsmester 3 gange. Og så har han vundet Danmarksmesterskabet, og så er han blevet nummer 2 i verdensmesterskabet sidste år. Fedt. Ja, det er rigtig god til at køre. Ja, han arver det jo fra sin far. Ja, det kan være. Det kan være. Jeg prøvede at give ham gode tip, jo. Ja. Jeg er ude på banen og siger, skal du lige køre det og dreje det og lige... Okay, far, så gør jeg. Ja, så hvis man er i venstre, så kan du svinge lidt før, så de andre ikke kan overhælde. Ja, det kan man godt lige gå ind og spære. Hvis man er hurtig. Yes. Min far, han kørte også go-kart, hvor han var mindre, sammen med min fætters far. Ja. Hver
de kom ind, så skulle de vente på en kop forbi, eller så kørte han ind i dem, før han kom forbi. Kørte de anden af? Ja, det synes jeg var skægt. Så jeg kunne godt lige finde på, når han kom op, så kom lige et skub. Og hvor han var mindre, der han har lavet en ulykke, så kom han lige ud, og så... Ja. Jeg synes, han kørte lidt stille i går, ikke? Nej. Nå.